Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is... Hey, Jørgensen, jeg har den fedeste idé. Okay, det er virkelig den fedeste idé, det er, ikke? Vi starter bare sådan helt stille og roligt, du ved, sådan smooth, måske bare lige mig, der sådan sidder og snakker lidt, sådan, uha, nogle awards, og så lige pludselig, man, så kommer der bare sådan to gunshot, du ved, sådan, The best picture of the Cannes Film Festival. Okay, vi skal have sådan en kælling, ikke? Og så skal vi have sådan en sej gutte, ikke? Og så skal bare sådan en shot af sådan en bil, sådan, wow. Just give him big hands, why? Well, he's going out of town of Florida, and he asked me if I take care of the wife. Hun ved, hvad hun vil have, ikke? Som, jeg skal have det der, så skal jeg have det der, så skal jeg have det. Så skal vi sådan dele traileren, som jeg har forskellige dele, så den kommer sådan sej ud. Sådan, betrayal. You may feel a slight sting. Og crying. Pride only hurts. It never helps. Bruce Willis, ja, vi får brug for Bruce Willis. I have to say, play with Matt. Så skal vi have endnu flere, hvis du må ikke sådan. Wow, yeah. Vi skal også have sådan en anden, Erik. Han skal også være mega badass. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? Get down, get down. Og så skal vi have sådan en montage, sådan en fyr, der prøver deres gun out, og sådan nogle titties, og en bil, der smadrer og alt muligt. Og så skal vi bare sådan vilde, vise vores vilde cast, ikke? Og sådan bare sådan du. John Travolta, Samuel L. Jackson, Uma Thurman, Harvey Keitel, Jim Wong, Amanda Plummer, Maria de Medeiros, Bing Rames, Eric Stoltz, Rosanna Arquette, Christopher Walken, and Bruce Willis. Der skal bare sådan en fan, ikke? Og dig, motherfucker! Og så skyder de bare ham i stedet for sådan en buff! Die, you mother! A new film, directed by Quentin Tarantino. Pulp Fiction.